Velkommen til det sidste afsnit af Polen uden penge. Inden vi går i gang, vil jeg lige fortælle, at første afsnit af den her serie er blevet demonetized, hvilket vil sige, at vi ikke kan tjene penge på videoen. Når en video først bliver demonetized, betyder det også, at det går ud over, hvor mange der kommer til at se videoen på YouTube. Derfor skal I skynde jer ind og se første afsnit af vores serie, før I ser afsnit 2. Spoiler alert. Sidste gang i Polen uden penge. ISIS job. Yeah. Vi har fået job. Just like me. Beautiful and cheap. Vi har lige fået det her fucking vanvittige mad fra de her to dejlige damer. Vi er til Erasmus-fest. Gratis entré. Der er for nu! Jeg betaler for drinks her. Nemt. Jeg har gået igennem hele byen for at lede efter fede. Jeg vil ikke med til at sove her. Jeg har en byggeplads. Se, hvor jeg sovede. Ved det her hegn. Jeg ligger på jorden lige der. Fucked up. Der begynder at komme der arbejder. Fuck, vil det stemme af græs. Fuck, det er også koldt. Der er fryser så meget. Men der begynder at komme der arbejder. Der gik og fumlede rundt omkring mig. Så jeg vågnede af det. Så jeg tænkte, nu skal jeg op. Jeg skal væk herfra. Langt væk. Så godmorgen, og velkommen til et nyt 10 ud af 10 afsnit. Hvor I fucking klar og spændte på, hvad der sker i dag, fordi det er jeg. Jeg kan i hvert fald fortælle jer, jeg har det rigtig kras. Min stemme, mit helbred, min temperatur, fucking alt er helt nede, men lige nu der går jeg bare for at gå. Jeg ryster så meget. Jeg havde faktisk ikke regnet, at det ville blive så koldt her i nat. Og i nat skulle blive endnu koldere. Så jeg tænker, dagens vigtigste mission, tjene penge nok til at fucking sove på et hostel. Og lige nu, jeg tror, jeg skal i et bycenter. Jeg skal et eller andet sted indenfor. Jeg har lige prøvet at regne lidt på det. Men jeg har slet ikke sovet så lang tid, som jeg troede, jeg havde. Jeg troede faktisk, jeg havde fået nok søvn. Fucking klokken, den er 7:30 om morgenen. Og jeg tror, det sidste tidspunkt, jeg kan huske, jeg gik i seng, det tror jeg var klokken 5. Og fuck, er det sådan et hakket sted, jeg har faldet i søvn. Jeg var stiv, da jeg lagde mig til at sove, og jeg skulle bare finde et eller andet sted hurtigt. Der har også været mange forstyrrelser i løbet af natten. Der har været mange mennesker, der har været henne og gå op ad hegnet og sådan gå og sige mærkelige lyder. Det var en eller anden larm, der gik af. Jeg mærker, jeg er bagstiv, men mens jeg er lidt mere ædru, end da jeg var i går. Da jeg gik i seng, var jeg stiv. Det er ingen tvivl om. Mission lige nu. Find varme, varme, varme. Jeg skal fucking ikke fryse mere. Det er en kølig morgen. Dejlig morgen. Smuk morgen. Se. Ej, hvor fint. Ej, hvor fint. I går, ikke? Der var der mennesker overalt. Og der er bare ingen mennesker nu. Har det hele for mig selv. Jeg har synes bare gået og gået og gået og gået for at få varmen. Jeg er faktisk efterhånden ved at få varmen, men jeg er også begyndt at vågne op og tænke, hvad fuck? Jeg bliver nødt til at kontakte Peter, er det gået for mig. Jeg bliver nødt til at vide, hvad fuck sker der, Peter? Er du i live? Det er vloggen. Det går, I don't know, fucking et eller andet sted ude i absolut ingenting. Eller det ved jeg ikke, der er masser af ting. Det er, vi blev væk fra hinanden i går. Jeg fandt et sted at sove. Den der sove ved en eller anden spil i banen og sådan et, hey, du mangler at sidde og sove. Jeg har siddet og sove, så lidt. Ja, det har du. Det er dejligt. Jeg føler, jeg skal brække mig. Jo, man tænker Polen som et mindre snit sted, men i Krakow centrum, der er der fandme flot. Ja, der er sgu. Og så er flot der. Der er virkelig flot. Sindssygt flot. Fantastisk. Der er den der berømte kirke. Jeg ved ikke, om jeg bare lyder stiv at høre på lige nu. Og noget af det vigtigste for mig i dag, det er at få noget vand og drikke. Eller i hvert fald det vigtigste for mig lige nu. Jeg er så tørstig. Det er dagens første mission. Gik lige og lavet med tanken om at købe en cola. Det er sygt godt lige nu. Men altså, no fucking money challenge. Jeg har aldrig haft så meget brug for en cola, som jeg har lige nu. Kan I se det smil her? Det er det første succes. Fordi der er bycenteret lige svært fucking åben. Det har jeg slet ikke overvejet, før jeg kom. Ej, det ser lukket ud. Det ligner ikke, der er nogen mennesker derinde. Nej, klokken 9. Ja. Shit, for tidligt. Det er for tidligt. Hvad gør jeg nu? Hvad fuck gør jeg nu? Jeg troede, de kørte for mig. Der er noget, der er åbent der. Folk går ind ud af. Det går jeg over mod. Der er fucking en dør, der er åben her. Hvor er det vildt. Ja, tja. Og se. Så er man inde. Og alt er godt. Alt er godt. Fuck, hvor dejligt. Nej, hvor er det fedt at være indenfor. Okay, centret er spæret af der. Det er kun en lille del af centret, der er åben. Her ser jeg en meget tilfreds Daniel efter lang tid søen. Hernede er der et toilet. Og der står der, at det er en wifi-zone. Der er alt, hvad jeg skal bruge lige her.
fucking vigtigt. Fucking vigtigt. En lille opdatering. Jeg har nu lige slappet af her i centret i et godt stykke tid. Jeg er fucking træt. Eller det har jeg været. Jeg er ved at vågne op igen nu, men jeg har også kun fået 2-2,5 times søvn. For jeg har haft så mange afbrydelser i nat, så jeg vågnede af mærkelige lyde og mennesker, der er kommet tæt på, så jeg har ikke fået særlig meget søvn. Men lige pt. Der er klokken 10:45, og jeg startede 7:30. Så jeg har alligevel siddet her et stykke tid. Jeg har lidt brød fra i går fra den bager, vi var ved. Så jeg tænker, det spiser jeg også lige nu. Det er første mad, jeg får i dag. Og så tror jeg godt, jeg kan leve et stykke tid på det. Jeg føler, så skal jeg have noget mere mad. Jeg tror altså ikke, det er mega spændende, det mad her. Men altså, det er, hvad jeg har. Det er dagens morgenmad. Tørt og lidt vådt. Men det er mad. Gratis mad. Jeg har også den her. Hvad end det er. Noget fra bæren i går. Nogle svampe, der ligger ovenpå, tror jeg. Noget ost af en eller anden. Det smager virkelig klam. Ej, fuck it, så vil jeg hellere sult. Det kan jeg ikke, det der. Jeg er også spændt på Peter. Jeg har ikke hørt fra ham endnu. Aner ikke, hvor fuck han er henne. Tænker, ham skal jeg også mødes med før eller siden. Ah, der var folk bag ved mig. Ah, fucking. Alle folk, de griner bag mig. Nah, han filmer sig selv, hvor det griner. Jeg er stadig lidt stiv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal se. Det er hårdt liv. Lige nu sidder jeg inde i det center her. Det er åbnet. Der er mennesker. Det var der ikke, da jeg startede. Jeg har siddet på den her sofa i ufattelig lang tid nu. Men ellers så tager vi det bare chill i dag. Jeg vil sige, jeg er mere klar i hovedet. Jeg fik lige noget vand, fik vasket mig. Jeg føler mig klar. Jeg føler mig klar til at gennemføre det her. Men lige til morges, der må jeg indrømme, der tvivlede jeg lidt. Og jeg er også blevet ædru igen. Jeg var stadig stiv, da jeg vågnede. Og jeg har fået varmen. Det er fucking nice at være varm. Jeg havde ikke glemt, hvor koldt jeg havde det til morges. Det var fucking rystet. Det var sindssygt. Crazy nat. Okay, jeg fik en idé. Fordi jeg kom til at tænke på, at jeg godt kunne bruge en lur. Så tænkte jeg, hvor ville det være det bedste sted at tage en lur? Det ville helt klart være et spa. Altså, og så legede jeg lidt med ideen om, om man kunne snige sig ind i spaen. På et luksushotel, på et 5-stjerne hotel. Så jeg har været inde og slå en masse hoteller op, og jeg har fundet en masse 5-stjerne hoteller med luksuspool. Jeg tænker, at hvis Peter er klar på den, så skal vi prøve at snige os ind på en af dem senere. Det kunne være fucking nice lige at få en dukkert og lige få en lur i en eller anden lænestol. Bare ligge derinde og have det godt. Så nu er jeg her. Vi er på vej ind til City Square for mødedag. Jeg har gået, du ved ikke, 2 kilometer nu. Jeg er stadig 2 kilometer igen. Vi ses sammen med dig. Peter, han er blevet located. Jeg har endelig fået fat på ham. Han har sovet hjemme med en dame, så vi blev væk fra hinanden i går og måtte sove hver vores sted, fordi vi kunne ikke tage kontakt til hinanden. Så han har sovet hjemme med en dame. Jeg har sovet på en byggeplads. Jeg glæder mig til at linke op med Pede, fordi vi har brug for en spa i dag. Se, hvem vi fandt der. Fuck, hvor har jeg gået langt, mand. Det var noget af nat. Det er altså også ret imponerende. I går der nåede vi at drikke en helt flaske sprut hver. Rent sprut. Altså, der er ikke noget til, at vi fucking blev væk fra hinanden. Nej. Jesus fucking Christ. Altså, det var grineren. Ja. Det var grineren. Jeg havde jo. Det sjovt. Jamen, det havde jeg også. Ja, du spiser det der. Jeg ved det ikke. Det jeg har virkelig ingen idé om, hvad det er. Men altså, det er mad. Det er mad. Og det er gratis mad. Og det er gratis mad. Jeg kan også mærke, at jeg er sulten. Vi har, eller jeg har spist et halvt stykke brød i dag. Jeg har spist, det ved jeg ikke, 3 bidder af noget brød. Nu har jeg den her. Og så ringer jeg til dig og siger, du må ikke spise brød. Og her er den anden halvdel af det brød, jeg spiste tidligere. Så der, hverdagen. Vi har fundet en Unicast. Det er et luksus hotel, så vi skal ind og have spa-dag. Spa-dag! Ja. Nu skal vi på hotel og parking på spa. Forhåbentlig. Spørger vi om spaen, så går vi bare direkte over til en elevator. Det er bare, vi direkte over til en elevator. Ja. Hallo. Okay. Jeg tror, det var rigtig nemt, det der. Easy peasy. Måske. Ikke kom med. Kunne det ikke godt være nede i den? Hvis vi finder elevatoren, så kan det være, det står på den. Jeg tror, jeg har prøvet elevatoren. Minus 1. Please. Ej, jeg er sådan noget. Vi går lige ud i receptionen nu. Det var jo fucking det lykkedes. Gratis spa-dag, here we go. Det er ikke bare gratis spa-dag. Det er spa-hop. Ja, vi skal se, hvor mange spa vi kommer i dag. Ja, det er sygt, at vi rammer 5 forskellige spa. No. Keep away, hvor det ligger. Altså, det er fysisk. Og der er en dampskred der. Og der kunne man ligge og sove. Og der kunne man ligge og sove. Det var sygt.
Så er det Svend der. Rigtig dårligt det her. Vi blev børstet. Lige da vi skulle se, har vi der kom ud og sagde, er du sikker på, I bor her på hotellet? Og så blev vi nødt til at sige, at vi ikke var tjekket ind endnu. Jeg havde lige glædet mig så meget. Ja. Det var så sygt at vi var så tæt på, Pød. Så tæt på at lykkes. Det var så tæt på det der. Vi stod i fucking badetøj, skal se, hvor vi. Og så kommer hun ind og siger, nej nej. Næste hotel. Here we go. Vi stopper ikke, før vi har været i spa. Ja, jeg gik i panik, og så kom jeg til at sige, at vi ikke boede på hotellet. Det var faktisk utrolig svært at lyve, når man havde så mange tømmermænd. Ej, jeg gik i panik da. Men vi failede hårdt igen. Det var mig, der gik i panik dengang. Det var dumt af mig. Vores energi er lidt lav lige nu. Vi er trætte, sultne, har lidt tømmermænd begge to. Ja. Lidt mange tømmermænd. Får man altså have drikken fast skruet. Men heldigvis har vi fundet sådan en dejlig vandpost her. Men nu går vi imod de sidste hoteller for at prøve at se, om vi kan komme ind på deres spa. Taktisk set, så er det nok rigtig, rigtig dumt at drikke en helt flaske sprut første dag. Tips til jer, der har lyst til at prøve sådan noget her. Vent til sidste dag med at drikke en flaske sprut. Ja. Vi kan mærke, at motivationen den er helt nede i dag. Vi er sindssygt trætte og sultne. Vi har rigtig slemme tømmermænd lige nu. Og vi begynder at kunne mærke, at det er lidt sundhedsskadeligt, det her. Pro tip, fucking drik sprut sidste dag. Aldrig gør det første. Vi leder efter et spa. Sidste forsøg. Og jeg går ind, og så siger jeg, what the fuck is up, my friends? We got the spa day today. Do you want to join us? Og så siger de, ja, vel, du hopper bare ind. Nå, vi prøver nu, og det kan være, det går galt. Hvis det gør det, så må vi gå. Så må vi gå. Så må vi tage de konsekvenser, det har. Vi skal sgu da i bad først, kan vi? Skal du det? Det ved jeg ikke. Så er det fedt. Nu må det ikke gå galt igen. Nu er vi nået så langt. Fuck, det er så sygt bag det her. Tømmermænds spa. Åh, endelig fucking lykkedes det. Altså, det er utroligt, hvad man kan. Man skal bare slippe afsted med gratis. Synes, hvis bare selvtilliden i orden, så fucking altså, så kan du komme ind over det hele. Du nailede den fucking. Jeg sagde et ord, jeg holdt mig meget i baggrunden. Ej, hvor er jeg glad. Ej, jeg er så glad. Altså, det ser fedt ud. Nej. Hvor er det lækkert det her. Det var lige, hvad vi havde brug for. Vores humør var helt nede før. Og jeg kan mærke allerede nu, hvordan energien bare kommer til mig. Det er fucking godt. Hvad siger du? Jeg siger du fucking for selv. Jeg taler bare lidt til kameraet. Det har fået det godt. Det har fået det dejligt.
Herligt. Fuck, jeg fatter ikke, det lykkedes det her. Så er det sygt. Er der fucking sygt? Ja, det er fucking rart. Se, vi har hjemme i lejligheden. Altså, når man har sovet på en byggeplads, så er det her fandme luksus. Jeg glæder mig så meget. Jeg tager sgu lige en halv time på øjet nu. Lige får lidt søvn. Jeg har virkelig brug for. Det er fucking godt. Jeg har ikke ligget ned så godt her siden Danmark. Godnat. A few moments later. Klap på løjer. Hvor fucking vækker vi lille dag. Så der fucking gratis spag. Så får man fucking gratis spag på et 5-stjernet hotel. Fucking 5-stjernet Michelin-stjernet hotel. Gratis, motherfuckers. Nemt. Hej venner. Hej vlog. Der er sket meget siden I sidst hørte fra os. Vi har fucket op. Ja. Eller nu fucker kameraet også op. Ja. Vi kunne mærke på os selv, at vi begyndte at have det fysisk dårligt. Sådan, ja. Til sidst jeg sad og ryste, fordi jeg var så sulten. Ja. Jeg ikke har fået noget mad, udover en halv bolle og smås. Og vi kom til at falde i søvn inden i det der spag, så vi sov fucking længe. Og derfor så nåede vi ikke rigtig at gøre noget ved aftensmaden. Og da vi vågnede, der var vi sindssygt sultne, og man kunne mærke, at kroppen sagde stop der. Det var for meget. Det var alt for meget. Så vi tog en beslutning om at booke et hotel og spise sådan noget mad og få noget søvn. Så vi åd shitload af fucking McD. Ja, I lige se, hvordan det ser ud. Ja, jeg er så glad. Jo, ja, jeg er så glad. Må jeg se? Ej, hvor er jeg glad. Jeg håber, den smager rigtig mad. Der er kød. Der er kød. Ikke bare brød. Det er brød. Hvor er det rart. 10 ud af fucking 10. Køb sådan en der. Køb sådan en der. Jeg har også købt en rap. For det er en stor fucking rap. Fuck, hvor sygt. Der er en anden grund, Lokke. Der er også en anden grund. Det er vores sidste aften i Polen. Og det kan man jo ikke gøre uden at drikke en til flaske vodka. Det bliver vi nødt til. Nej, vi ville sindssygt gerne i byen her sidste aften. Vi blev nødt til at skaffe sprut på en eller anden måde, og det kræver også, at vi brød challengen. Og desuden så er vi altså også mega tilfredse med den måde, vi har præsteret på. Vi har virkelig fået... Det har været hardcore shit. Ja, vi har fået mange ting gratis, og vi har oplevet alle vores personlige mål. Og mødt fucking mange forskellige mennesker. Fucking der. Mange nice mennesker. Der. Det er fucking sygt. Vi synes ikke, det er pinligt eller noget som helst. Vi synes, det var fornuftigt at stoppe her. Det sagde vores krop. Nu kan vi ikke mere. Men det her det er altså ikke sidste gang, vi tager på sådan en her tur, hvis folk altså kan lide det. Så hvis I har en idé til, hvor vi skal hen, så skriv ned i kommentaren, hvor I synes, vi skal hen næste gang uden nogen penge. Og så vil vi benytte os af en lidt anden strategi, der hedder, lad være med at drikke den første dag, fordi det fucker det op for de andre dage. Fuldstændig, jeg fucking arbejder hårdt den første dag. Det bliver man nødt til. Hvis du ikke har nogen penge den første dag, så er du fucked. Vi har fået lidt erfaring nu, og vi ved, hvordan vi skal gøre næste gang. Vi føler os kampklar. Det skal nok blive sygt næste gang. Glæd dig til det. Det kommer til at gå loco. Vi skal lige sige, i dag der klarede vi os indtil omkring klokken 7 uden penge, så vi har næsten taget hele dagen. Så vi ser det altså ikke sådan noget nederlag. Vi synes, det er en kæmpe sejr det her, vi er nået så langt, og vi har fået så mange gratis ting, og vi er nået alle vores mål. Hvis I godt kunne lide den video her, så smid et like, og så husk at skrive en kommentar, hvor vi skal hen næste gang. Du skal også subscribe. Ellers siger vi en kat. Ja, vi har haft mega sjovt med at lave det video her. Vi synes, det bliver en fed video. Eller nogle fede videoer. Så hvis jeg kunne lide det, så please give os noget support. Og så skal vi nok give igen med nogle flere videoer i fremtiden. Tror jeg, vi bliver drikker stive. Fucking get. Vi ses næste gang. Hej hej. Efter vi stoppede med at filme, der blev alting helt
fucked. Vi tog i byen, og vi endte med at møde nogle gutter, som kom stoffer i vores drinks, uden vi vidste. Efterfølgende troede de os og stjal vores penge. Mig og Peter, vi har været syge i 2 uger på grund af de stoffer, de gav os. I næste uge, der kommer der en video, der forklarer, hvad der helt præcis skete. Husk at smide et sub, så I kan få resten af historien. Tak fordi I så med. Vi ses, motherfuckers.